Kører bedre end det der, hvis ikke vi kører på det. Hvis ikke vi får til at køre bedre end det der, så brænder vi lejren af. Jeg tror ikke, vi kommer til at køre meget bedre. Ja. Det fungerer da. Super. Jeg er i gang med at fikse min kammeras juk. Det går meget fint indtil videre. Den var fuldstændig stilleracer før. Nu vi får sat skjoldsæt og skjold heroppe og skjold dernede og din og den lidt på. Så det bliver sgu meget fedt. Så er vi også lige i gang med at tone lygten lidt. Du bare prøve at løfte op af. Ja, nedad her, henad. Er der lige en lidt, det kan jeg se. Ligesom om Christian der, i præsten. Ham med jokken. Ham der med den grønne jok. Nej. Jeg sad og bankede ind med den der. Ja. Så nu fik jeg lige lidt meget. Ja da, så fik vi den fandme på. Jeg kan bare ikke huske, hvor i verden man skal spænde, når det skal ud. Yes. Lange bruger eller? Nej, bare den der, som der sad i kilometer, hvis vi har den stadig. Og alle mine skruer ligger sgu hernede i. Flot her. Ja, det er fedtet, men... Det er godt. Det virker på... Jeg ved i hvert fald, det virker med VD40, så tror vi skal bruge VD40. Ja da. Så bruger vi sit grundflag. Skal jeg bare begynde lige stille? Jeg er så småt ved at gå og samle det hele. Det står alt sammen herovre. Nu har jeg sgu endelig fået samlet det hele. Jeg sætter alle de nye skjolde på. Den ser mega dejlig ud. Helt vildt. Prøv hvor meget det matcher. Sæt sin rød skjoldsæt og så tonet lygt. Og så tonet baglygt. Så nu er det jo så blevet lovligt med fucking GG. Og så nummerplade selvfølgelig. Men det skal sgu nok blive fedt, ja. Hvad så? Det er jogbloggen, Ali-bloggen. Jeg er min nye, helt nye VV Golf. Hej VV-bloggen. Det er kokkongen. Ja, jeg tænker vi skal ud og køre meget stærkt. Vi ses derude, ja.
vlog igen. Vi har Viggo. Og vi har kokken bag kameraet. Og vi har helt glemt at vise interiøret her. Prøv at se den her. Så er det sådan, hvor man trykker ned. Og så har vi selvfølgelig håndbremse. Kopholder. Den har vi ellers. Vi har indbygget skærm, og så når man skal spille høj musik, så har man subwoofer, der raser lige kælder. Så kommer panderne. Ej, vi skal lige have en tur af bilen. Prøv at se her. Prøv at komme med. Om bag i. Ikke fylde nummerplade. Om bag i. Subwoofer. Soundbox. Og her har vi skrøjer. Det er mig, der er jog-vloggen. Det er kokkekongen. Bagsæde, du ved, mandariner der. Så holder man lige møde her, ikke? Så har man lige armlænet. Ali, skal du have noget i kælderen? Skal du have noget i kælderen, Ali? Jeg tager en energidrik med til dig. Gå lige ned i kælderen. Ja, han går lige ned i kælderen. Og så her, kig her, det er det fedeste. Jeg skal lige hurtigt sætte tænding. Så kig her. Tonet bagruder. Så kan man ligge og bolle en eller anden dame herovre, ingen ved. Videre til den næste. Tænker, hvad bliver der trukket i sådan en Volvo? Der er ikke en Volvo. Det er en 2JZ motor. Og hvis Jensen kigger, så holder jeg lige. Luftfilter er på, det er det. Og vi har Gigaturbo. Det er en dieselhakke. Og kig her, der står VV inde ved lygterne. Det er dem, Krakmunden han efter. Det er dem. Så, fælde ABS-bremser. Ja, fandme. Det var det for Ali-vloggen. Håber, I kan lide min nye bil her.